Hello, det er Nicole. Hallo? Er der nogen? Hallo? Hvem er det? Limousine? Ja. Det er min yndlingsfilm. Hvor har du mit nummer fra? Nicole? Ja? Nicole, det er et smukt navn. Du kender mit navn. Er det så ikke rimeligt, at du fortæller mig det? Skal det ikke åbne den? Hvem er du? Kom nu, tag den. Det er ikke så godt. Nicole! Vent op!
Hold da op, menneske! Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Han overfald. Har du ikke noget mere fornuftigt at tage dig til? Du skulle hellere til at få udøvet alle de sorte kryb. Jeg er jo ikke til at være i ejendommen for dem. Nu ved jeg, hvem du er. Du er viseverden, ikke? Du kan lige så godt komme ind og få ordnet det med samme. Der bliver flere og flere af dem. Jeg tror, de formerer sig inde bag væggen her. For jeg har set dem langs gulvpanelerne herinde i stuen og hele vejen. Jeg begyndte at male med noget specielt maling, som skulle lukke dem væk. Jeg ved ikke, om det hjælper, men jeg har givet det noget af de steder, hvor jeg hører dem over panelerne og rundt omkring. De kommer ind her ved panelerne. Jeg har hørt, at man kan ryge kanel rundt langs med panelerne, fordi de kan ikke lide kanel. Eller også er det myrer. Det er listerne, som ikke sidder ordentligt fast. Gud, hvor ansvagt. Her, vil du ikke bruge den her? Hallo, det er Nicole. Hallo? Hvem er det? Nicole.
Thank you.